Jeg hedder Samia, og jeg er kreativ direktør og founder af Drops by Samia, og jeg er nomineret i kategorien Årets Mønsterbryder. Jeg laver bolcher, og det er noget, jeg har gjort, siden jeg var barn. Og det, vores virksomhed laver i dag, det er, at vi har valgt at gøre lidt op med den gammeldags måde at lave bolcher på. Både råvarerne og det visuelle, altså udseendet og indpakningen. Jeg har valgt, at jeg vil gerne højne kvaliteten mere inden for bolcher. Og jeg vil gerne lave mine egne hjemmelavede opskrifter, fordi det er altid det, jeg har synes har smagt bedst, det er, når bolcher er hjemmelavet. Og det, den oplevelse vil jeg rigtig gerne give videre og komme i fin emballage. Min personlige historie er, at jeg har ikke nogen uddannelse inden for at lave det, jeg laver i dag, som er bolcher. Det har været en hobby, som jeg har interesseret mig for altid. Og som så har taget fart og er blevet til en forretning den dag i dag. Det har ikke ligget i mine kort, at jeg skulle være selvstændig, at jeg skulle starte min egen virksomhed. Det har ikke været en drøm, jeg har haft. Men noget, der ligesom er kommet til mig sådan stille og roligt i løbet af årene. Og jeg tror, at i hvert fald dem, der kender mig, og dem, der har kendt mig siden skoletiden og barndommen, så tror jeg, at hvis man spørger mig den dag i dag, så vil det komme meget bag på dem, at jeg ligesom har valgt at blive selvstændig, og jeg er nået dertil, hvor jeg er nået i dag. Hvis jeg skulle give et godt råd til andre iværksættere, så ville det være at tro på sin idé. Spring ud i det. Og brug sit netværk så meget man kan, og hvis man ikke har et særligt stort netværk, så bare altså brug det, man har, vær ydmyg og søg hjælp. Tag imod al den hjælp, man kan få. Det er i hvert fald en af de ting, vi har gjort rigtig, rigtig meget. Det var at trække på vores netværk, og vi har fået utrolig meget hjælp fra også fra fremmede mennesker, som vi ikke har kendt, som egentlig bare har haft lyst til at hjælpe os, fordi at de synes, det var et spændende projekt og synes, det var fedt. Så det vil være mit råd til andre iværksættere. Og hvis de står med en idé, så spring ud i det og bare gør det.